Godmorgen eller god formiddag, alt efter hvornår du er stået op. Du har tjekket ind i Lørdagslive, og jeg hedder Nynne Bojsen. Jeg er psykoterapeut og familiecoach, og jeg ejer familiecoaching.dk, hvor jeg hver dag hjælper børn og unge og voksne med at få det meget bedre. Og jeg har lavet de her Lørdagslive hver morgen eller hver lørdag kl. 10, så får du 20 minutters inspiration til dit liv i din familie. I dag skal det handle om, at mor og far skal skilles, og hvordan passer vi bedst på børnene. I min praksis, der har jeg jævnligt børn, som har været ude for en skilsmisse. Altså hvor moren og faren er gået fra hinanden. Og det er på baggrund af de erfaringer fra de børn, som jeg har haft op i min praksis, på baggrund af de forældre, som er kommet op i min praksis, som har skulle skilles, eller lige er blevet skilt, eller har været skilt efter et stykke tid. Og så er det på baggrund af mine egne erfaringer som mor til 3 drenge og skilt for et år siden. Det er de erfaringer, som jeg vil give videre til dig i dag. Og det er inden for de næste 20 minutter, at du kan høre noget inspiration. Hvis du bliver nysgerrig på noget, er du altid velkommen til at kontakte mig. Du kan finde mine informationer på familiecoaching.dk. For eksempel hvis du vil have hjælp til din egen skilsmisse, til hvordan du får det bedre efter en skilsmisse som mor og eller far. Og hvis du har et barn, som ikke har det godt. Lad mig lige sige lidt om de her lørdagslives. Det er hver lørdag og i 20 minutter mellem 10 og 20, kl. 10 og kl. 10.20. Jeg streamer på samme tidspunkt på Instagram, på Facebook og på TikTok. Og når streamingen er færdig, så uploader jeg dem på YouTube på min kanal, som også hedder familiecoaching.dk. Der er hver lørdag et nyt tema. Og når de 20 minutter er gået, så det kan også godt være lige inden af de 20 minutter. Hvis du har nogle spørgsmål, så er du velkommen til at skrive den inde på den platform, du nu er på. Og så kan jeg svare på dem. Det er især på TikTok, at jeg kan se beskederne. Og igen, jeg hedder Nynne Bojsen, jeg er psykoterapeut, jeg er familiecoach, jeg er EMDR-terapeut, som er sådan en traumaterapiform, og jeg er også healer. Og jeg har altså familiecoaching.dk, hvor du har mulighed for at få hjælp til dig selv, til dit barn og til din familie. Lad os gå i gang med dagens tema. Mor og far skal skilles. Måske er du selv en mor eller en far, som enten er blevet skilt, eller står i overvejelserne. I denne her live har jeg tænkt, skal handle om ikke så meget dig som forælder, eller det kommer den jo for så vidt til, men mit fokus er på, hvordan passer vi bedst på børnene. Derfor har jeg taget et billede med af en pige, som er ind imellem sin mor og far. Og det kunne lige så godt være en dreng. Og det kunne lige så godt være et barn, som er yngre eller ældre. Fordi det, der er vigtigt i mit arbejde, det er altid at have børnenes parti. Fordi det er dem, som ikke har den største stemme. De er sværest ved at forklare, hvordan de har det, og sværest ved at give udtryk andet end igennem meget, primitive ting, som at blive meget sur, eller meget ked af det, eller meget indelukket, eller meget pleasende. Så den her lørdagslive, mor og far skal skilles, hvordan passer vi bedst for børnene, handler primært om, hvad gør vi for de børn der. Fordi der er ingen tvivl om, at også som du kan se på billedet, børnene står inde imellem jer. Og der er ingen tvivl om, at hvis man har et barn sammen, eller flere børn sammen, og man overvejer at blive skilt, så er det jo fordi, det ikke går godt. Og det der med, at det ikke går godt, kan have forskellige udgaver. Der kan både være meget kommunikation, altså man skændes, og man er virkelig uvenner, og nu kommer jeg til at bande pisse sure på hinanden, men det kan lige så godt være i den anden retning, at der er nul kommunikation, hvor man ikke snakker til hinanden, hvor der er passive aggressiveness, ikke? Altså at man ikke får sagt højt det, man er sur over, men det ligger inde under overfladen, det er lige så slemt. Og så er der selvfølgelig også den udgave, hvor
I er bare begge to sådan, I føler, tiden er gået, og I vil gerne noget andet. Der er ikke sådan det store drama, så I vælger at gå fra hinanden. Alle 3 udgaver er slemme for dine børn. Fordi at i det øjeblik, at du vælger at blive skilt fra din partner, så går din barns verden itu. Min veninde fortalte mig, at det var nærmest lidt ligesom, at hvis forældrene kom og sagde, nå jamen, fra nu af skal vi så bo nede under havets overflade. Altså det er lige så uvirkeligt for børn, at deres verden nu skal deles op i 2. Det er klart, at de helt små børn lægger måske ikke på samme måde mærke til det som større børn. Så uanset hvilke udgaver der er i dit parforhold, som gør, at du går væk fra din partner, så skal du vide, at dit barn har mærket det. Det kan også godt være, at du tror, du har skjult det, og de ikke har lagt mærke til det, men det er noget fis. Fordi jeg ved med sikkerhed, at de har mærket det. Og det kan godt være, jeg vil sige det sådan her, i min egen skilsmisse, da vi sagde det til vores drenge, jeg har 3 drenge, jeg blev skilt sidste år. Så på det tidspunkt var det 26, 22 og 13. Der sagde de, især den ene af dem sagde, what the fuck? Altså, hvad sker der? Altså, men det var måske mere sådan en blanding af sådan, altså, slap, hvor er det dårligt, det der. Tag jer sammen. Og så, men på overfladen kunne man måske godt tro, at han havde tænkt sådan, altså, hvad sker der? Men i virkeligheden, når de kiggede efter, og især også den mindste af drengene, har givet udtryk for, ja, men de kunne jo godt se, hvad dynamikken var, også selvom at man prøvede at skjule det. Det var ikke så mange andre udenom, som måske lagde mærke til, hvad der foregik. Men det skal du vide, dit barn ved det godt. Og det er derfor, at tage fokus på dit barn igennem en skilsmisse er noget af det fineste, du kan gøre for dit barn. Fordi ofte, når man skal gå igennem en skilsmisse, så er det jo fordi, og især når man er børn, så er det fordi, man har haft det dårligt, eller man er ked af det, eller man synes, det hele er blevet for meget. Og i den proces kommer du jo til at vibrere med en energi omkring dig. Du kommer sikkert også til at sige noget, som gør, at dit barn lægger mærke til, at der er noget, der ikke rigtig spiller. Så det, der bliver vigtigt, når du skal passe på dine børn, det er de her 3 ting. Hvis du vælger at gå for din partner, så er den første og aller vigtigste ting, at der bliver mindst muligt drama. Hvad mener jeg med det? Det mener jeg, at det skal være så naturligt som muligt, så roligt som muligt, så kærligt som muligt. Og det kan være vildt svært, hvis man er sur og ked af det og påvirket af et eller andet, den anden har gjort. Der er jo skilsmisser, som skal ske, fordi at dynamikken mellem de 2 parter er så dårlig, så der ikke er noget rigtigt at gøre, og det kan være farligt at være i parforholdet. Der er der jo et højt niveau af drama i forvejen. Men hvis du som voksen kan blive ved med at kigge ud over din egen næsetip og ind i dine børns øjne, så vil du vide helt inde i dine knogler, at jo mindre drama du kan lave omkring det her voldsomme drama, som jo på papiret er slemt for dit barn, at du går for din partner, og dit barns liv skal deles op i 2. Jo mindre drama du kan lave, jo bedre er det for dit barn. Og det er på alle planer. Det er i forhold til overvejelser om, hvordan skal dit barn bo. Det er i forhold til dit samarbejde med din partner. Det er dit eget følelsesliv. Det er altså over hele paletten. Det børn har virkelig svært ved. Altså, det er svært nok i forvejen, når forældrene skal skilles, men det, der bliver super ubehageligt, det er, hvis der er for meget af sådan noget her energi, skænderier, eller passive aggressiveness, det der med, at der ikke bliver snakket om noget, men det bare ligger herinde i nervesystemet, der er en, der er sur.
Jeg er virkelig ked af det, men ikke siger noget. Det er lige så slemt for dit barn. Så alt, hvad du kan gøre for at processere dine egne følelser uden for dit barns nærvær. Ring til en veninde eller til en ven. Søg en terapeut, en psykolog, whatever. Få noget healing. Hjælp dit eget nervesystem med at komme igennem den sindssygt svære proces, det er at bryde op fra dit barns far eller mor. Så mindst mulig drama. Mindst mulig drama i forhold til også, hvordan skal dit barn bo, og flytte børnehave eller skole. Altså, jo mere, og det her er i virkeligheden den tredje, jo mere du har det godt, altså jo roligere nervesystem du kan have, jo bedre en forældre bliver du over for dit barn. Og det er præcis det, dit barn har brug for. En, som er kaptajn på skibet, som kan styre skibet igennem den her sindssygt svære periode. Så mindst mulig drama er sindssygt vigtigt. Nummer 2, mor og far har det ok med hinanden. Det giver sig selv. Det giver sig selv. Dit barn tager ikke parti, og har overhovedet ikke lyst til at tage parti. Dit barn har lyst til, at både far har det godt, og mor har det godt. Og hvis der er for meget kamp mellem far og mor, så sætter du dit barn i skakmat, for det kan ikke gøre noget. Det er bygget til at kunne lide jer begge to. Det er bygget til at passe på jer begge to. Så det der med, at I har det ok med hinanden, I behøver ikke være bondkammerater, og det hele skal, hvad skal man sige, være lutter lavkage. Det er ikke nødvendigt, men I skal have det ok med hinanden. I skal være respektfulde over for hinanden, og I skal tale pænt til hinanden, når I mødes, og I skal, nu går jeg tilbage til punkt 1, lave mindst muligt drama omkring det her. Og det igen kan jo være sindssygt svært, hvis du er såret og ked af det, og synes den anden er en kæmpe idiot. Og igen vil jeg sige, det der med at flytte dit fokus væk fra dig selv og ind i din barns øjne, uanset hvilken alder dit barn har, det er det fineste du kan gøre. Og jeg ved det fra erfaring, i det øjeblik, at vi besluttede at skulle gå fra hinanden, det gør man jo ikke. Jeg har været sammen med min mand i 27 år, før vi valgte at gå fra hinanden. Og det var den sværeste beslutning i hele mit liv, jeg har gjort. Det var ikke så besværligt at sige ja til at få børn, selvom at, det er jo også en kæmpe stor beslutning. Det der med at sige, altså gå fra noget, fra dit projekt, fra dit kærlighedsprojekt, fra dine børns far, det var noget af det allersværeste i hele mit liv. Så der er der ingen tvivl om, at i den rejse har jeg da også været ked af det, og sur, og følt mig uretfærdigt behandlet, og ude af den, og tudet, og smækket med døre, og alt muligt. Så jeg ved jo, selvom jeg arbejder med det her hver dag, jeg ved godt, hvad det rigtige er, og det kunne jeg alligevel ikke selv hele tiden præstere. Så det skal du jo også vide, at du skal være omsorgsfuld over for dig selv. Men at have det her perspektiv hele tiden, at jeg prøvede at være en større udgave af mig selv, når mine børn var der, og især når deres far var der, og når han er der, at jeg sørger for på bedst mulig måde at have det ok med ham. Det er virkelig, virkelig, virkelig vigtigt for dit barn. Og jeg vil også sige det sådan, jeg kender jo forskellige kvinder i mit netværk og veninder, som er blevet skilt, og det er jo ikke altid, at man har en samarbejdspartner, som har et mentaliseringsniveau, som er højt nok til at være en god samarbejdspartner. Måske har du en eksmand eller en ekskone, som ikke har kompetencerne til at kunne udføre det her med, at mor og far har det ok med hinanden. Fordi han eller hun bliver ved med at hvirvle drama op. Og så bliver det jo endnu sværere for dig. Men det er noget af det fineste, du kan gøre. Det er, at du selv sørger for at være okay
over for dit barns forældre. At du selv sørger for at have mindst muligt drama indeni, sådan så du kan være kaptajn på skibet og hjælpe dit barn igennem den svære proces, det er, når barnets forældre bliver skilt. Så nogle gange er der jo parforhold, som går fra hinanden, hvor den ene part er helt ude i skoven, ikke? Og slet ikke har hverken mentaliseringsevnen, eller kærligheden, eller kompetencerne til at være en god samarbejdspartner. Og der må du tage et ekstra å på dig, en ekstra rygsæk med ansvar. Så det er faktisk det, jeg vil sige, fordi dit barn skal bare bruge en forælder, som er rolig og klar i spyttet, og som kan styre skibet igennem det her svære farvand. Det vigtigste er, at der i hvert fald er en, som kan se dit barn, og kan sørge for, at dit barns behov bliver dækket, og som kan være den store. Så hvis du har en eller hvis du har en ekspartner, som ikke har de muligheder, så er det dig, der må være det. Og lad mig gå til det tredje punkt, som også er helt vildt vigtigt, og som jo i virkeligheden skaber fundamentet for alt det her. Det er, at du har det godt. Dig som voksen har det godt. Og hvad betyder det? Det betyder, at du har nogen omkring dig, som støtter dig. Det betyder, at du har nogen, du kan tale med. Det betyder, at du får skabt dig et fundament, hvor du kan være rolig, hvor du kan lade dine batterier op, sådan så du kan have et nervesystem, så du kan hjælpe dit barn igennem det her. For igen, alle de her ting, mindst muligt drama, mor og far har det ok med hinanden, mor og far har det godt hver især, det handler om, at du kan være den bedste forælder over for dit barn. Så du skal have det godt. Og her er det altså ret vigtigt, at du gør nogle ting for dig selv, som er dejlige. Fordi nogle gange, når jeg har holdt foredrag rundt omkring, og når jeg har mødt også i min praksis, især mødre, de kan være så sindssygt mast, efter at have været i et svært parforhold og gå igennem en svær skilsmisse. De kan være så mast, og de kan have så lidt overskud til at gøre noget for sig selv. Og der kan faktisk også være det her element i, at de tænker, nej, jeg skal ikke gøre noget for mig selv, jeg skal først gøre noget for mine børn. Men her er det altså vigtigt at vende tallerkenen om, synes jeg. Og du virkelig fokuserer på at gøre noget godt for dig. Hvad end det kan være, om det er at være sammen med venner, eller være for dig selv. Om det er spise sundere, eller drikke et glas vin en gang imellem, eller få talt med nogen, eller få investeret i at gå til en terapeut, eller jeg synes altid en terapeut, som kan hjælpe dig med at lade batterierne op igen. Og du tager dig tid til for eksempel at sidde på altanen og få et glas juice og lige. Det er så vigtigt, især for at kunne være den forælder over for dit barn, som jeg synes, du skal være. Så de her 3 centrale ting er vigtige, når eller hvis du overvejer at gå for dit barns far eller mor. Sørg for, at der er mindst muligt drama i den her dramatiske tid. Sørg for, at du har det okay med din ekspartner, og sørg for, at du selv har det godt. Fordi dit barn har brug for, at du kan være kaptajnen på skibet. Og en kaptajn er ikke sådan en, som virvler rundt, eller som ligger ned og virkelig ked af det nede i lasten, eller som er mega sur og smider ting over bord. Kaptajnen på det skib skal være rolig og kunne se fremadrettet. Og det kan man kun, hvis man får hjælp udefra, især hvis man går igennem en virkelig svær proces, synes jeg. Så lad mig afslutte med det her. Det her var en lørdagslive. I dag handlede det om, at mor og far skal skilles. Hvad er vigtigt at huske på, når man går igennem, eller hvis du skal gå igennem sådan en svær proces. Hver lørdag er der et nyt tema. Næste gang handler det om angst med nye øjne. Hvordan kan vi forstå angst?
Hvordan kan vi behandle det på en ny måde? Det er en super spændende måde, jeg arbejder på, og som jeg skal forklare dig næste gang, hvordan man kan fjerne angst fra menneskers nervesystem. Og har du lyst til selv at få hjælp til enten dit barn eller dig selv, så er du altid velkommen til at kontakte mig på familiecoaching.dk.